Er du klar? Jeg vil have en kjole. Hvorfor vil du have en kjole? Det er fordi, jeg kan godt lide kjoler. Er du ikke en dreng? Jeg har set, men jeg vil gerne have en kjole. Vil du også have læbestift på? Ja, Og make up? ja, Og ligne en rigtig lille pige? ja. Og ligne en rigtig prinsesse? Vil du Jeg vil det? også have DVD. Vil du også have krone? Ja, Vil du så også have nogle fine sko? Ja. Nu hvor vi er i gang. Vil du også have en lille fin? Okay, skal vi så spise prinsessekage, eller skal vi drikke te? drikke te og sødme. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shalom. Namaste, marhaba, hej. Det skal du. Vi stod op, og dagen i dag, den bliver god. Dagen i dag, den bliver god. Så her, vil du gerne have en tank? Kjole. Ja! Bror. Hvad? Hej, bror. Hvad? Værsgo, skat. Min. Ja. Nej, en af gangen, ikke også? Du er sådan lidt med mad, så smider du det alle steder. Far. Ja, nej, jeg har tænkt på at blive gift. Hvilken klan om fra? Jeg mener kanal. Nå, hun er Peberøg. De er fra Somaliland, tror jeg. Jeg ved ikke så meget. Hvorfor? Det kan vi ikke. Dem kan vi ikke med, dreng. Find et vores. Nej, det var bare sjovt. Med dansker. Dansker? Nå. Jamen, så var hun er muslim, så går det. Det er mærkeligt, synes jeg. Jamen, det er hun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, og det er mig, Ahmed, som lige skal se kort, om jeg kan oversætte det, der kom ud af mødet. Det I ser på billedet, det er Mohammed i midten, og så Faisal til højre og venstre hedder begge to. Og Mohammed, som har mikrofonen nu, er faktisk vores formand, altså den somaliske foreningsformand. Og til venstre for ham er det Faisal, der står som var rapporterne, så en af rapporterne sammen med mig til mødet. Og Faisal han spurgte, hvad det nye parti ønskede sig, eller hvad man nu siger. Og de ønskede sig selvfølgelig et samlingssted, hvor de kunne komme som somalier og lære deres unge, hvad der er forkert og rigtigt, og de kan lære selvfølgelig kulturen, og andre kan komme og se. Og her ser vi endnu en Faisal, der bliver spurgt om, hvor mange familier der bor sådan cirka i Kalundborg. Svarer Faisal, cirka 45 familier. Og mine damer og herrer, det var alt, hvad vi havde fra mødet til jer. Tusind tak, fordi I gider at se med. Tak for nu. God aften! Jeg ved ikke, om jeg gider det lidt over. Jeg laver det som en rock også. Jeg gider bare ikke følge mere end det her i dag. Jeg har været til somalisk møde, eller forsamling, hvor vi skulle vælge en ny formand for den somaliske forening i Kalundborg. Så fik ud der, fik lavet et udsending til Kostra TV, tror jeg, det somaliske tv-kanal. Hej. Der er noget skævt i toppen, noget der trænger til at skiftes ud. Prøv blot at se, hvad der sker i de gamle gader midt i vor by København.